Vi vil nu udlede sinusrelationerne. Udgangspunktet i en vilkårlig trekant med hjørnerne A, B og C. Hvis vi tegner højden H fra B, opdeles trekanten i to retvinklede trekanter. Om retvinklede trekanten ved vi, at sinus til vinklen er lig med modstående katete divideret med hypotenusen. I den venstre af de to retvinklede trekanter fås derfor sinus til A er lig med H divideret med C, eller H er lig med C gange sinus til A. Og i den højre, sinus til C er lig med H divideret med A, eller H er lig med A gange sinus til C. Højden kan altså udtrykkes på to forskellige måder. Vi sætter de to udtryk lig med hinanden og dividerer med sinus til C gange sinus til A på hver side af lighedstegnet. A gange sinus til C er lig med C gange sinus til A. Og det bliver så til A gange sinus til C divideret med sinus C til gange sinus A er lig med C gange sinus A divideret med sinus til C gange sinus A. Og det bliver så til A divideret med sinus til A er lig med C divideret med sinus til C. Vi har hermed udledt en sinusrelation.